Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi simpelthen kigge på vores kaniner. Wow. Det her er Pjuske, og den anden hedder King. Og til efternavn Speed. Så King Speed. Jeg hedder King Speed. I Roblox. Ja. Så ja, det var bare det. Det var bare det. Så hej.